Roskilde TV har fået besøg i studiet af Vibe Laut. Velkommen til. Tak. Og du er jo både forfatter og sangerinde og foredragsholder. Og Vibe, ja. Hvad er det for, hvordan kom du i gang med din karriere som sangerinde? Den kom jeg i gang med, da jeg var rimelig ung. Jeg gik til sang, solosang hos en pragtfuld dame, der hed Gurli Gilda, der var operettesangerinde. Og jeg gik til noget sangundervisning, og så siger hun, du skal med i noget revy oppe i Rørvig. Og min søn, som nu bliver 40, han var kun 2 år dengang, ham skulle jeg jo passe, og min mand sagde, det kan du ikke, altså det går ikke. Men det fik jeg lyst til, så jeg gik med og startede egentlig min sangkarriere der, på de skå brædder som revysangerinde. Og hvad kan du særlig godt lide ved revy? Altså jeg kan jo godt lide det er jo humør, det er glæde, og det er sprudlende, og så tager man jo nogle gange fat i nogle emner. Så det blev ikke den vej, jeg skulle gå, men det var starten på det hele, og det var rigtig morsomt. Og jeg var med, Inger-Lise Gorte var med, og Inger Vellenborg. Og jeg kan huske, Inger-Lise, hun var jo en rimelig pæn stor dame. Og der stod jeg ved siden af, og jeg tænkte, nej, hun var jo fantastisk. Og så startede hun gerne med at sige, der stod sådan et mikrofonstativ, jeg håber, I kan se mig for stativet. Og så var jeg jo færdig. Jeg tænkte, hold da op, noget humør, ikke? Så jeg havde en hel sommer der, hvor jeg var i Rørvig hver weekend, sammen med nogle skønne mennesker. Og så var jeg sådan lidt tændt af musikken og alt det der gøjl, der var omkring det. Men der skulle gå noget tid, før jeg så kom i gang med at sådan synge rigtigt. Fordi så prøvede jeg med forskellige bands at gå til noget auditions, og det var jeg slet ikke god nok til, og jeg vidste ikke rigtigt, hvad det gik ud på. Så der gik nogle år, før jeg mødte nogle mænd, der havde sådan et, eller drenge var det, der havde et 60'er-band. Og det var jeg med i noget tid. Og så fandt jeg en makker, Dennis Batiste, som spillede keyboard til Soapstar Is. Og det er altså en rigtig god træning, fordi der skal man jo synge alt. Det er jo Grand Prix, det er viser, det er alt muligt. Så vi havde 14 år sammen, hvor vi tog ud og spillede til bryllup, begravelser, konfirmationer. Og i forsamlingshuse, vi byggede nogle show op. Så der fik vi nogle rigtig gode år. Der fik jeg en god lærer i at få et sindssygt stort repertoire. Så. Jeg har jo oplevet dig på Christiansminde, det lokale plejehjem i Roskilde, som har specialiseret sig i plejen af demente mennesker. Ja. Og det er jo en fantastisk glæde at træde ind i et rum, hvor der bliver sunget nogle sange, som man kan se, at jamen, de ældre lever jo op, og personalet havde jo skabt en fest ud af det med kulørte drinks og paraplyer. Ja. Og så blev der jo danset, og hvordan er det at være der til sådan et arrangement? Det er jo en gave, og det vil jeg sige, det er jo noget, jeg er begyndt på senere hen i mit liv, fordi man bliver jo ældre, og jeg vil måske nødig stå og synge til en konfirmation i dag, fordi det er noget andet, de skal have. Så i takt med, at jeg er blevet ældre, så er jeg jo også begyndt at synge de ældre sange, og fået fat i det ældre publikum. Det er jo sådan kommet lidt naturligt, fordi jeg er jo kommet ind i denne her pleje også. Men Det er en meget stor fornøjelse, jeg vil sige, det er et meget godt publikum, og taknemmeligt publikum at have de voksne, ældre mennesker. Så jeg er jo opvokset med en mor, der sang, og hun mødte min far, mens hun stod og sang inde i Sluk Efter. Og han sad der hver aften og kiggede på hende og sendte blomster op. Han spillede klaver, og hun sang. Så jeg har jo altid hørt de der gode gamle sange. Når mine kammerater i skolen de sang Beatles og sådan noget, så gik jeg og sang Glemmer du og pige træd varsomt, så jeg er jo opflasket med det. Og så, at man pludselig kan være så heldig at stå og synge de gamle sange, det er simpelthen en gave, og jeg bliver så rørt. Nogle gange så er det næsten svært at holde tårerne tilbage, fordi ældre mennesker, de har ikke det der filter, som unge mennesker har. De reagerer med deres følelser, og det er fantastisk. Det er dejligt.
Og man ved jo, at altså, der er forskning, der viser, at det, man kalder erindringsdans, altså det med at høre musikken og sangene fra sin ungdom, altså det gør noget ved os og giver noget glæde. Ja. Altså musik er jo et sprog, det er sådan en form for et sprog, og man når hinanden med musik. Det er svært at sidde og være sur. Man kan godt blive trist af musik, og det er jo sådan set også okay, fordi det sætter nogle følelser i gang. Så det, der sker, det er jo, at man når hinanden med følelserne. Og så kan det jo også være smadderskæg, når man sådan står og fyrer et eller andet fis af, og de griner. Og så er der er den der kontakt, som er guld værd. Så absolut, så jeg synes, det er en stor, stor gave at synge for de ældre, at få fat i det repertoire, som vi ikke må glemme. Det er jo en kulturskat. Du har jo også selv skrevet nogle sange. Ja. Altså, jeg skriver jo meget, og skriver. Jeg tager jo alt ind. Altså, og nogle gange bliver jeg bare inspireret til at skrive nogle tekster. Så jeg har jo været heldig at skrive nogle gode tekster, som har ligget længe på Dansktoppen, eller er blevet spillet en del i radioen. Og det kommer jo, som regel kommer det jo mere eller mindre hurtigt til en, når man sidder og spekulerer, så kommer ordene af sig selv. Og hvad er det, de hedder? Altså, jeg har jo lavet en del tekster. En af de første, jeg lavede, det var I morgen skal vi ses, som min veninde havde skrevet et digt, og der havde jeg frisørsalon, og der brugte man fax. Og så midt i en permanent og nogle kunder, der sad og ventede, så kom der sådan en og så kom faxen der, og hun havde ringet til mig og sagt, jeg sender noget til dig. Nå, men så undskyld fru Jensen, ikke? Og jeg er nysgerrig, så jeg skulle lige hen og kigge, og så i morgen skal vi ses, i morgen er vi sammen. Ej, den er sød. Nå, men jeg fik permanentet færdig, og kort efter så satte jeg mig ind med min guitar, jeg kan sådan 3-4 greb, men det blev til en melodi. Og den blev så indspillet, og så senere hen, så er det blevet til Hvorfor drømme alene, som er sådan en lille romantisk sag, som er oversat fra svensk. Og så har jeg oversat All Kinds of Everything, det er så svært at sige, det er Dana, som sang den i 1970 Melodi Grand Prix, sang, som jeg også bare pludselig fik ordene til. Og en del andre sange, som jeg simpelthen har forfattet gennem tiden. Og så ligger der jo selvfølgelig en bunke, som ikke er færdig endnu. Dem skal jeg have fat i. Og så har du jo en mand, der spiller keyboards. Så I har glæden ved musikken til fælles? Ja, jeg var jo så heldig. Jeg har været gift i mange år med en mand, som ikke var så interesseret i musikken. Og synes jo, det var forfærdeligt, når jeg tog afsted hver weekend og skulle ud og synge. Men det måtte jeg jo bare. Så blev jeg skilt, og var rigtig mange år alene, og sagde til mine venner, at nu skal jeg bare være mig, ud og synge. Og så var der mange, der sagde, du skal have en musiker. nej, det går ikke. Og så mødte jeg Allan, som er pianist, og akkompagnerer rigtig mange. Så sagde han, skal vi ikke finde ud af noget? Jeg tænkte, jo, det kan da godt være alligevel. Så vi datede i lang tid, og nu at vi så blev gift og går ud og underholder sammen. Og det er rigtig dejligt. Ja. Så det er sådan en hobby, der er blevet til sådan en livsstil? Ja, er blevet til en livsstil og levebrød, kan man sige, on and off, fordi det er jo sådan med musikken, at det svinger jo lidt. Så Allan har jo aldrig lavet andet, fra han var ganske ung, 16 år, der har han været ude at spille. Og jeg har sådan flekset rundt lidt i lidt forskelligt, men synger så meget som muligt og holder også lidt foredrag. Jo. Hvad er det, du holder foredrag om? Jeg holder foredrag om lidt forskelligt. Jeg kan godt lide at have tingene sådan i kasser. Så jeg laver et musikalsk foredrag om Grete Ingemann, hendes liv helt fra start til slut, og synger hendes sange. Det har jeg altid været helt vild med. Og så har jeg et musikalsk foredrag om Piaf, Edith Piaf. Og så har jeg et, der hedder 3 gange Grete. Grete Ingemann, Grete Synk og Grete Klitgaard, hvor jeg synger deres sange og fortæller deres historier. Og så har jeg et foredrag, der hedder Med livet som udgangspunkt. Og det er jo det, vi har. Det er jo vores liv, vi starter med. Og hvad bringer det egentlig? Livet er jo så mange ting. Det er jo som en stor æske chokolade, som
var det Tom Hanks, der sagde en eller anden. Man ved aldrig, hvad man får. I Forrest Gump. I Forrest Gump, ja. Og det er rigtigt, sådan har jeg det også. Jeg synes også, at livet er som en bog, og man skriver en ny side hver dag. Og livet er jo, det forandrer sig jo. Jeg er jo ikke der, hvor jeg troede, jeg ville være, da jeg var ung. Tænkte jeg, hold da op et langt liv. Hvordan skal jeg bruge det? Og nu står man jo her som ældre og tænker, hvad kan jeg nu nå? Fordi tiden går jo, og man forandrer sig jo også. Så derfor, så synes jeg, det der med livet som udgangspunkt, det synes jeg var en meget god titel. Og på den måde kan jeg komme om mange af de ting, jeg har været igennem i mit liv, og dele ud af det til andre. For jeg tror, det er vigtigt, at man ikke er fedtet med sig selv. Jeg tror, man skal dele, fordi det er altid godt at dele ud af sig selv. Så åbne munden, fordi der er ikke nogen, der har nok i sig selv. Vi skal være der for hinanden. Altså, det er vigtigt, at vi har hinanden, fordi ellers så har vi ikke noget at dele, jo. Det er jo det. Ja. Men det er jo også det der med, og da vores forældre eller bedsteforældre var gamle, det var jo på en anden måde dengang. Altså nu det, ja. Nu siger man jo, at 80 er de nye 60. Altså så, ja. Ja. Så man kan også være aktiv efter de 80, ja, hvis man er så heldig at overleve nogle af de år der, hvor man kan blive ramt af sygdom. Det har virkelig forandret sig, og jeg kan også se, når man kommer ud. Jeg har jo sunget for mange op i 90'erne, som har holdt fester, og friske mennesker, og så er der jo nogen på 60, som er gamle. Så altså, det er jo meget forskelligt og individuelt, hvordan man er, men det er rigtigt, det har rykket sig meget, og vi er meget længere aktive. Og jeg kan se for mit eget vedkommende, når min søn ringer og siger, kan du passe ungerne? Så er det ikke altid, jeg har tid, fordi jeg har jo så meget, jeg skal lave. og nu er jeg selvfølgelig ikke blevet pensionist endnu. Jeg tror aldrig, jeg bliver det. Altså, fordi jeg har altid gang i noget. Men at være pensionist i dag, det betyder ikke, at man er gået i stå. Tværtimod, så begynder man at lave alt det, man ikke nåede, da man arbejdede. Ikke? Ja, fordi altså det der med at holde sig i gang, og der er noget, man gerne vil nå. Og, når du holder foredrag, så taler du vel også om altså, livshistorier. Og, ja. Vi har jo alle sammen en historie. Alle har en historie. Og det er jo, altså jeg var jo frisør, uddannet som 19-årig med min første forretning, og har haft nogle stykker af slagsen. Og så begyndte jeg at synge, og så blev jeg skilt og var fattig som kirkerotte og tænkte, hvad skal jeg nu? Så blev jeg jo hjælper og kom på plejehjemmene. Og der om natten fandt jeg jo ud af, altså der startede det faktisk med interessen for alle de her livshistorier, som du taler om, at jeg sad jo med ældre mennesker, som faktisk var ret kvikke, selvom mange af dem var demente, men alligevel så har de jo de der lysglimt og punkter, hvor de kan huske. Og vi sad jo der, jeg ved ikke, om man må sige det, men vi sad og røg smøg, og vi spiste boller, og vi drak kaffe om natten. Så nogle gange, når min chef kom om morgenen, han lugter altså meget af røg. Og ja, det er jo nok, fordi den og den kunne ikke sove, og vedkommende røg. Og dengang måtte man godt ryge, i hvert fald beboerne. Og jeg var jo alene på nattevagt, så tænkte jeg, så tager vi en smøg sammen. Og så var de altid sultne, dem der ikke kunne sove. Så jeg sagde, jeg smutter ud og smør nogle boller med smør og ost. Og så fik vi kaffe. Og så sad jeg med de der ældre mennesker, som havde så meget at give. Og der blev jeg faktisk meget interesseret i deres livshistorier. Jeg tænkte, hold da op, det har jeg aldrig rigtig tænkt over, at det er jo der historien er. For de er jo ikke hos dem, der er 20 år. De har jo helt klart ikke nået at opleve så meget. Og de er heller ikke så åbne med at dele ud af sig selv. Men jo ældre man bliver, så bliver man mere generøs. Så de fortalte jo bare det om natten, om deres livshistorier. Og jeg sad jo med store øjne og ører og tænkte, nej, hvor er det fantastisk. Og nogen begyndte jeg jo så at skrive ned. Fordi jeg tænkte, det her, det er for stort, det må jeg dele en dag. Der var også nogen, der sagde, hvad laver du her? Du skal ud og synge. De vidste jo godt, at nogle gange i weekenden, så var jeg ude og vifte med hårbåndet. Men
jeg kunne ikke slippe det helt, fordi jeg var blevet fanget af de der mennesker, som gav mig så meget. Og så tænkte jeg, ej, var det stort. Så jeg skrev jo mange af de her livshistorier ned. Og så sad de nogle gange om natten og sagde, kender du denne her? Så kom de med små gamle sange. Nej, den kender jeg ikke. Mig hjem næste dag og kigge, og så fandt jeg jo så mange gode gamle sange. Så mit repertoire voksede også, kvæg mit arbejde som nattevagt. Det var fantastisk. Det var win-win. Og så startede alt det her, og så kom jeg jo væk fra plejen i nogle år, hvor det udelukkende var sang og musik og klipperi. Og så brugte jeg de her gamle sange, og så begyndte jeg at holde foredrag. Og så hævede jeg jo nogle af de der op af kassen, som jeg havde mødt. Og når man så står og fortæller nogle af de historier, så kan det jo ikke undgås, at publikum, de bliver jo aktive lyttende, så de kommer jo også med nogle historier, og så siger de, ej, det der kender vi godt til, det kan vi godt forstå, de kan identificere sig med det. Så nogle gange, så er det jo ikke det, jeg havde planlagt, da jeg gik hjemmefra, som det ender ud med, men der er jo altid sange i mine foredrag, altså musikken skal med, uanset hvad. Så det er foredrag om, hvad jeg har oplevet, og så nogle sange, der passer lidt til situationerne. Men så kan der jo pludselig sidde en dernede, der siger, kender du den? Eller kender du det og det? Og hvor er du egentlig fra? Jamen, jeg er så fra Kastrup. Og nogle gange så sidder der nogen, jeg er også fra Kastrup. Og så får vi en lille slud om det, og nogle situationer derfra. Så nogle gange så ender jeg altså, hvor jeg ikke havde regnet med. Men det er jo det, der er spændende. Så det giver virkelig meget. Det er også meget sjovt det med nattevagten der. Altså, ja. Man plejer at sige, at vi kan sove, når vi bliver gamle. Ja, det kan de ikke om natten. Og så kan der opstå sådan nogle hyggelige møder. Altså, jeg vil sige, at der var rigtig mange hyggelige møder. Jeg har haft flere, som sidder inde på nethinden, som jeg aldrig nogensinde glemmer. Og mange kom jo op. Vi havde en på et af de plejehjem, hvor jeg arbejdede som nattevagt, og han var meget glad for at danse. Og han stod altid op ved femtiden om morgenen, og han var glad for rigtige venner og kære lille mormor og de der. Ikke? Og så sagde han, det kan ikke nytte noget, du bliver altså nødt til at gå ind og sove, fordi alle andre sover nu. Ja, men det kunne han ikke. Og han boede sådan nede i enden af plejehjemmet, så jeg tænkte, okay, så vi satte en CD på, og så dansede vi lidt inde i stuen, og han skulle have en småkage, og jeg gik ud og lavede noget te og tidlig morgenmad til ham. Og hans øjne, de lyste jo, og jeg tænkte, ja, hvad pokker, der går ikke noget af mig for en lille dans og en lille sang. Og det er jo det, musikken kan, altså den kan give noget forbindelse. Så der er bare nogen, man aldrig glemmer. Jeg har lavet mange sjove ting om natten. Altså, vi har danset, og vi har sunget, og vi har flettet fingre og siddet og talt om historier. Jeg havde en, hun var simpelthen en fantastisk dejlig dame. Pludselig en nat, så sad hun og talte engelsk. Det hele foregik på engelsk. Og jeg tænkte, det var da fantastisk. Og hun havde så været korrespondent i sine unge dage, så hun var ret dygtig og en klog pige. Og jeg synes jo, det var ret morsomt. Så næste aften, jeg kom og var klar til nattevagten, så sagde jeg, good evening. Og så kiggede hun, hvad mener du? Så havde hun glemt det. Ja. Så kunne hun ikke tale engelsk. Så det synes jeg var rigtig ny morsomt. Dag, ny situation. Ja. Så, men sådan dukker der jo noget op, og man må møde hinanden, hvor man er. Ja. Og jeg vil sige, at jeg har aldrig vokset så meget, som efter jeg kom i hjemmeplejen. For der fandt jeg ud af, hvor vigtigt det er at se hinanden og lytte til hinanden. Selvom man er gammel, og man er rynket, og man måske har lidt halvfedtet hår, eller ikke lige ligner den bedste udgave af sig selv, så har man jo noget at give af. Og Marilyn Monroe, som jo var underskøn og vidunderlig, og hun var jo ikke helt så dum. Hun sagde, de kigger på mig, men de ser mig ikke. Og det er rigtigt, man skal huske at se folk. Altså, man må godt være lidt nysgerrig og sige, kan jeg vide, hvem den og den er? Og så interessere sig, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man interesserer sig for hinanden. Og gå ind og sige, hvem er du? Og i det tilfælde, man har med demente at gøre, så må man jo nogle gange tale med de pårørende. Har din mor og far haft hunde, eller hvor har de boet, eller hvilke interesser har de haft? Så man har nogle remedier og nogle redskaber at bruge. Ja. Det er så spændende. Det er det. Ja, jamen, jeg har jo en far, der er på plejehjem og dement, og der
da mine forældre havde 64 års bryllupsdag, så var der sådan en ung pige, der havde vagten den dag, og hun skulle sådan lige hjælpe min far til at sidde ordentligt i sengen, og hun var helt målløs over det. Ej, 64 år, at man kunne være gift så længe, og jamen, det er jo en anden verden, ikke? Altså, men det er så sjovt det der med, og altså bare man fortæller lidt sådan om fortiden, og altså det er jo, jamen det bringer jo nogle minder op, men det er jo også med til sådan at skabe en relation mellem dem, der arbejder på plejehjemmet, og så min far, de er jo glade for, at man fortæller noget, så man sådan får nogle stikord til, kan du huske dengang, eller noget, man kan tale om. Det er i hvert fald vigtigt, fordi hvis man ikke ved noget, så har man ikke rigtig noget at tale om. Og det kan jo være svært at gå hen og spørge en dement, hvor har du boet? Det er ikke sikkert, de kan huske det. Men hvis man ved, hvor de har boet, så kan det jo godt være, at man lige får sat noget i gang med de minder her. Og jeg synes også, det må godt være personligt. Altså, selvom man er på et plejehjem, så er det jo... Man har jo selvfølgelig sin egen familie, og familien er jo det vigtigste. Men når man kommer på plejehjem, så får man jo lidt en familie også. Og den nye familie vil jo gerne vide lidt om den, der nu er der. Og så er det jo en stor værdi, at man ved lidt om den, man nu har med at gøre. Så man netop kan gå ind og for eksempel vide, hvad man skal sætte på tv, eller man kan sige, at der er en, der er meget glad for dyr, lad os sætte en dyrefilm på, eller en, der er glad for operamusik, eller en, der er kristen for den sags skyld, der kan jo ligge en bibel på bordet, så er det jo næsten klart som blæk, at det er en, der godt vil have nogle salmer. Og det kræver jo bare, at man åbner øjnene og kigger, og så måske siger, skal vi ikke synge en lille salme? Og nå hinanden på den måde. Så jeg synes godt, at det må blive personligt. Der er så meget i dag med, at man ikke må, blive for tætte. Men jeg synes jo, det er meget vigtigt, at man bliver det. Fordi hvis man er bare rimelig fornuftig oppe i hovedet, så ved man jo godt, hvor og hvornår man overskrider grænsen. Så jeg synes, man skal vide lidt om hinanden. Og jeg føler også, eller det har jeg følt i hvert fald, når jeg har været på plejehjemmene, at familien tit bliver glad for, at man kommer og siger, gider du ikke at fortælle lidt om din mors eller fars liv, som man har lidt at bruge af. Og det er der mange familier, der bliver glade for, at man interesserer sig. Så der er mange ting, man kan gøre. Ja, jeg ved jo, at du, altså da du arbejdede på plejehjemmet, havde du også, så holdt du meget de ældre i hænderne, altså og måske masserede dem lidt. Og det er jo en anden ting, det er, at det er meget vigtigt, at man har kropskontakt, fordi mange bliver jo kropssultne, hudsultne. Og det gør folk i al almindelighed, ikke kun folk, der er på pleje, men folk, der er alene og bor alene, og det er der jo desværre mange, der gør i dag. Det er ikke alle, der holder så mange år sammen. Så berøring er meget vigtig. Jeg er jo frisør, og så er jeg også... en lettere massøruddannelse har jeg fået, og jeg har fundet ud af, hvor meget det betyder at få noget kropskontakt og lidt massage. Så det har jeg brugt meget. Jeg kan huske, at jeg havde en dejlig moster, en moster Connie. Vi talte tit om, hun sagde, at det er ligesom om, man bliver lidt usynlig, når man bliver gammel. Så er man ikke så køn mere, man fungerer ikke, som man plejer. Man har fået rynker, og man er ikke så interessant. Og vi havde mange gode snakke over sådan en rejemad og et glas hvidvin, hvor vi sad og prøvede at finde ud af, hvad handler det her liv egentlig om. Og en dag så spurgte jeg hende, hvad er kærlighed, moster? Kan vi ikke finde bare et eller to ord, hvad er kærlighed? Og så kiggede hun, så sagde hun, det er omsorg. Og det er jo rigtigt. Og omsorg, det er jo både at få vasket hår og fyndtøjet, få masseret fingrene lidt, nusset tæerne måske, inden man skal sove, og en lille godnatsang. Eller sige pænt tak for i dag, tak fordi jeg måtte være hos dig i dag. Altså det er fantastisk at være en dement, som alligevel alt efter hvor de er i forløbet, men alligevel lyser op, når man siger tak for i dag. Nå, selv tak. Og så hold da op, skulle der ikke mere til. Og så man
sparker ud af døren og vinker godnat, godnat. Jamen, så kan hjertet næsten ikke være inde i en, for det tænker, hold kæft, nu hopper du ud om lidt, fordi det er så stort, og det er så lidt, der skal til. Så kropskontakt, nærhed og omsorg, som jo er kærlighed. Altså, jeg synes, hun ramte meget godt. Hun ramte spot on der. Nu har vi jo været igennem 2 år med corona, og hvor der har været... Vi har gået rundt med mundbind på, og der har været fester og alle mulige arrangementer, der har været aflyst. Ja. Tror du ikke også, at vi længes efter at synge sammen og, ja, og kunne smile til hinanden og kunne se smilet? Og i det, jo, hele taget det med at mødes og være fælles om noget? Jo. Altså, jeg kan jo mærke, at vi har en del forespørgelser nu. Faktisk rimelig mange, at om sådan nogle syng med arrangementer. Og det er jo en stor fornøjelse. Og det er også lidt nemmere uden mundbind, jo, ikke? Altså, vi har virkelig stået med... Jeg har stået med visir på og sunget på plejehjem. Og Allan har siddet med mundbind. Vi må tage det af, når han spillede, måtte han godt tage mundbind af, men jeg skulle stå med visir og så mikrofonen ind under. Det var altså lidt besværligt og bøvlet, ja. Men nu er der rigtig mange, der ringer om de her syng med arrangementer. Og det startede jo op under hele det her corona-halløj, at der kom syng med på fjernsynet, og man fandt ud af, hvor vigtigt det var. Og vi har også stået neden for mange altaner og sunget under coronaperioden, og frosset, som jeg ved ikke hvad, og sunget op til altanerne, og så har de siddet og råbt, hvad med den med sommerfuglen? Jamen, så sang vi den med sommerfuglen. Og hvad med den? Og så sad de og vinkede, og det var simpelthen så rørende. Men vi tog afsted og stod under de her altaner og sang, og kunne jo godt se, at de manglede den der nærhed. Så nu er det bare fantastisk, vi skal ud og synge uden besir og mundbind. Det er rigtig dejligt. Det er det. Så det glæder vi os til at komme ud på landevejen igen. Ja. Og så håber vi, at vi stadig kan huske, hvordan det er, man holder fest. Og... Ja, altså... Ja, i starten, altså nu har vi jo lige sluppet de her mundbind, og jeg synes stadig godt, man kan mærke lidt, at... folk er blevet lidt trykket af situationen, og det er svært at få den her glæde igen, så derfor er det også vigtigt, at man kommer ud og giver noget glæde. Så man ligesom siger, slip nu bare gækken løs, ikke? Fordi det påvirker jo, det kan ikke undgås, at sådan nogle år, de har sat nogle spor. Men glæden er tilbage igen, og den er på vej tilbage i stor stil, og jeg tror godt, man kan huske det. Altså, vi skal ud og spille til en masse fødselsdage, og fester, hvor bare folk laver syng med. Så jeg tror simpelthen, de hungrer efter det. Og få noget glæde. Så hvis man står og mangler en til at synge og lægge op til noget fællessang, så kan Vibe være god at invitere. Ja, altså det har vi jo meget med folk vil gerne have lidt underholdning. Nogle gange kun en halv time. Eller syngende telegram, det går jeg jo også ud som. Og det er jo, det er altså også rigtig morsomt, at man pludselig kommer ind og står der og skal synge og være et telegram. Ja, tak for besøget, Vibe. Og selv tak til jer, der så med. Ja.